You told me the story of the war, when the ground shook and the sky burned. Of the ones that survived, who awoke to a different world, where the powerful prey on the weak. But that's not the way it has to be. When I found you, your very human brain was miraculously intact. It's the loneliest feeling not to know who you are. In time, you'll remember. The data is new again. It's a harsh world down here. You gotta be willing to do what it takes. We need to run! This body, I feel a connection to it. I can't explain. You know more about me than you're saying. I think that something's a bit less forgotten. I'll find out for myself. She's threatening the natural order. I need you to destroy her. I'll have to face them head on. I'm gonna need you to stand by that. Tonight is not a game. It is a hunt. Goddag alle sammen, og velkommen tilbage til min reaktionsvideo. Jeg ved godt, det har været nogle dage siden sidst, jeg har lagt op den her, fordi jeg skulle have en lille pause for det. Men nu er jeg lige tilbage, og jeg har virkelig set frem til at skulle snakke om den her trailer til Alita Battle Angel, som jeg synes er kanon fed. Der mangler ikke noget i den her film her. Altså, vi har action, og vi ser tæt på, hvordan Alita hun bliver fundet og bliver lært op og ligesom lærer sine nye kræfter at kende. Hun får selvfølgelig en hel masse fjender, som hun skal være imod og sådan noget, og den klarer hun bare som en ekspert. Den ligger op til en toer. Jeg vil ikke se så meget, hvis mange af jer måske ikke har set den. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Men jeg kan sige, at se den, fordi den er simpelthen så god. Der er romantik inden, og det er vildt nok, at man skal bruge sådan at sætte bort fra, at hun er en robot, en meget, meget avanceret eller højteknologisk avanceret robot, som mestrer en kampsport, som er elgammel. Virkelig, virkelig gammel. Og det er jo noget sådan, man får at vide i filmen af professoren der, ham der så finder hende, der som faktisk bliver hendes far. Og de får sådan et datter- og farbånd til hinanden der, og det synes jeg er vildt fedt. Men jeg synes helt klart, hvis jeg skal give den nogle stjerner fra 1 til 10, så får det altså en 10'er. Det gør det virkelig, fordi man får så meget at vide, som man tænker, nå ja, okay, jamen, det var faktisk nemlig godt at vide, og sådan noget, alt det. Men se den, den er i hvert fald værd at se. Så jeg har den selv siddende heroppe her. Så. Men det var min reaktionsvideo på Alita, og jeg håber virkelig, at der kommer en toer. Det gør jeg virkelig, for den ligger op til en toer. Jeg vil ikke sige, hvad der sker i sidste film. Det må jeg selv se på. Men ellers så synes jeg, at vi skal snakkes ved på et andet tidspunkt igen i den nye reaktionsvideo, jeg laver. Kan jeg have det godt så længe. Vi ses. Hej.